Vi starter med bare lige for at få et hurtigt overblik og finde de samlede udrykninger i 2010 og 2012, som så var 80 og 74, og så bagefter finde den hurtigste udrykning i begge år, og så den langsomste. Og den hurtigste udrykning i 2010 var så 1,3 minutter, og den langsomste var 17,12, var den hurtigste et halvt minut, altså 30 sekunder, og den langsomste 25 minutter. Derefter opstillede vi nogle intervaller, så vi kunne finde ud af, hvor mange udrykninger der var inden for de forskellige tidsgrænser. Vi skulle finde ud af, hvor mange udrykninger der var, hvor mange procent af de samlede udrykninger det dækkede, og gennemsnittet på udrykningerne inden for tidsintervallet. Vi starter med vores første tidsinterval, som var mellem 0 og 4 minutter i 2010. Der havde vi 16 udrykninger, og det dækkede 20% af de samlede udrykninger, og gennemsnittet på udrykningerne var 2,6 minutter. Vi fandt gennemsnittet af udrykningerne ved at dividere de 16 udrykninger med det samlede antal udrykninger, som var 80 udrykninger, og så gange det med 100. Og gennemsnittet kom vi frem til ved at plus alle vores udrykningstal mellem 0 og 4 minutter sammen, og så dividere det med antallet. Og det gav så vores gennemsnit på 2,6 minutter per udrykning mellem 0 og 4 minutter. Det samme gjorde vi mellem 0 og 4 minutter i 2012, hvor der så var 25 udrykninger, og det dækkede 33,78% af de samlede udrykninger, og gennemsnittet nå på 2,38 minutter per udrykning. Så vi kan så se på, at i 2012 er der kommet flere udrykninger, som er gået hurtigere, og gennemsnittet derfor også lavere. Så fortsatte vi i intervallerne mellem 4 og 8 minutter, 8 og 13 minutter, og så til sidst mellem 13 minutter og den langsomste udrykning. På det her kan vi så se, at de ligger rimelig lige hele vejen, bortset fra, at i 2012 er der kommet lidt hurtigere udrykninger, men de langsomste udrykninger er også blevet langsommere. Men ellers så procentdelen egentlig nogenlunde lige, og ellers så er udrykningerne i 2010, altså mellem den langsomme del, er faldet i 2012. Men gennemsnittet i 2012 er alligevel længere om at rykke ud i den langsomste interval, fordi at selve de langsomste af udrykningerne er blevet endnu langsommere, end de har været. Og det kan vi se, det kunne fx skyldes de nye supersygehuse. Men til gengæld er udrykningerne så også blevet hurtigere, så der er både plusser og minuser ud fra intervallerne i 10 og 12. Og så det sidste vi lavede, det var så en graf over udrykningerne, og den blå farve det er 2010, og den røde farve det er 2012. Og der kan vi så se, at i 2010 var der flere udrykninger i den langsomme ende, altså hernede, og de er faldet lidt i forhold til 2012, og ruterne er også blevet hurtigere hernede. Men alligevel så i 2012 er ruterne også blevet endnu langsommere på de længste, og det er derfor, vi kan se, at grafen går op. Og hvis vi skulle manipulere med den her graf og få det til at se mere voldsomt, så kunne vi gå ind og trække i det på den her måde, som jeg lige har gjort. Så ligner det, at det har været mere drastisk i stigningen på de langsommere udrykninger, og der kan man så vise, at det måske ikke har været en fordel med de nye supersygehuse. Og man kan så også manipulere det den anden vej. Så for at vise, at der egentlig ikke er sket noget drastisk ved de nye supersygehuse mellem 2010 og 2012, kan du trække i den modsatte vej, så ligner det, at stigningen ikke er så voldsom. Så på den måde kan du manipulere med dine datasæt, uden at ændre i dataerne. Tak, det var alt, hvad vi havde om ambulance- og udrykningstiderne.